Hej alle sammen og velkommen til. Lige nu der er det aften. Klokken er 7:07. Og jeg skal til at ud og stå på board sammen med Mia. Nå, men jeg skal komme afsted. Okay. Så det går faktisk godt, at det er min første gang. Men det er lidt hårdere, end jeg troede. Men det går godt. Okay, med et lille styr på vejen, det går nok. Så må vi takke af for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så giv det et like ned. Tryk på like. Vi ses i næste video. Hej!